God aften, kære venner. Hvor er det dejligt, I ville komme og høre på os her på denne fantastiske fredag. Og Silkeborg Folkfest, det er et ærefyldt gig at få. Vi skal spille, jeg tænkte, Robert er lidt doven, så han gav ikke at introducere os. Han sagde, at jeg skulle klare det selv. Og så sagde han, at vi selv om vi vil spille et langt sæt eller to kortere sæt. Men jeg tænker sådan her, skal vi ikke lave en publikumsomstemning? Hvis vi nu laver to sæt, så man liksom har tid til at gå og tisse imellem, det er en god, hvem synes det? Ræk upp en hånd. Dem der synes, at I bare gerne vil hjem hurtigt, og vi kun skal spille ett sæt, kan ræk upp en hånd. Jeg tror, det er med to sæt vent. Så... ja, ja. Jamen, god aften. Jeg hedder som sagt Perry Stenbeck, og som I kan høre på min ekstremt nordjyske accent, så kommer jeg lidt nord for Skagen, når man har bestemt Uppland, norr om Stockholm. Men jeg er båtflygtning, for jeg kom til København med flybåterne i 94, og så kom jeg hjem igen. Fuldstændig. Det er meget ved Svente egentlig. Og nogen, der har noget kaffe. Når jeg kom til København, så gik jeg på konservatoriet. Og der var så blev mamma betaget af en smuk blondine, som jeg prøvede på skåret et par år før det lykkedes. Men til sist så gik det. Og hun sitter nu og spiller trommer her ved Kristine Dueholm. Og hun har også en syster, som vores bassist har været gift med. Og vores bassist hedder Henrik Kunz. Og det er nogen, der kan synes, at det bliver sådan lidt for indspist og familiært. Og så siger jeg altid, at jamen, altså, det er ikke noget i vejen med nepotisme, så længe det bliver i familien. Så derfor har vi også min adopterede lille syster, Naja Storbjerg, på keyboard og klingeling og fantastisk skogsang. Vi skal starte med en sang som vi skal synge med på. Det visste ikke når jeg vågnade i morse at vi skal synge med på en sang på svensk som jeg aldrig har hørt. Og oven i köpet så tänker jag att jag ska starta med att liksom risikera att folk blir lite sura på mig. För det när jag så kikar ut över publikum her, så kan jeg se, at det er en fremherskende hårfarve, som minner om en bog. 50 Shades of Grey. Men det går jo så, at man har, at opplægget til næste sang kanskje er aktuelt, og det er det, at jeg tror det er någon ejer med den erfaring jeg nu har i livet, som har prøvet at ha et parforhold der längre än 3 måneder. Og så vet jeg, at det går lidt op og ned. Og så vil jeg knyta an til en av Thomas sanger der med hästarna. For det blev perfekt. Den her fanger jeg. For den her næste sang heter nemlig Hästar i regn. Og hvad gør et par hästar når det begynder at regne? Jo, de rycker røven tätter sammen og vender den op mot vinden. For de vet, at solen begynder at skinne igen på et tidspunkt. Så kan jeg liksom tolke det bildet og få det på et parforhold. Dagen är grå som stenat bly. Grinden är stängd. Till dag ska gry och i sitt eget hem står hästar i regn stilla som en staty som om de vet vad ingen vet står de i blind tålmodighet målad i akt i regnet ikväll döljer sin hemlighet.
ensamhet, frukt av land. Så kära stanna här, för snart slår sig natten lös och fri. Mörkret blir borta och förbi, men även om det försvann, stanna kvar om du kan. Kan hästar i dig kan bli som att gärna nynna mer. Stanna kvar om du kan. Kan hästar i regn